Der er altså noget, jeg går og drømmer om, fordi når man er sanger, så findes der altså ikke noget mere fantastisk end den sensationelle lyd af mange stemmer på en gang. Så nu skal vi have en fællessang. Det er en kanon, og den har jeg også selv skrevet. Og den går på Mester Jakob, og den kender I jo alle sammen. Teksten er let, så I kan sikkert synge med lige med det samme. Nu skal I høre, det går sådan her. Det er godt at være skæv, være skæv. Det er godt at være bimleskæv, Jamen, er I klar til at synge med mig? Godt. Det er godt at være skæv, være skæv. Det er godt at være himmelskæv, himmelskæv. Ja, godt venner, så er I klar til at blive delt ind i holdet. Okay, og den her del af salen, de hedder hold A. Og det kan I selvfølgelig huske, fordi at A er det første bogstav i alfabetet. Og let har det op til at være. Har vi nogle venner oppe på balkonen i dag? Ja, det er godt. I er hold B. Og det kan I huske selvfølgelig, fordi I sidder på balkonen, og balkonen det starter med B. Ja. Og så er der den her del af salen. I er hold C. Det kan I huske. Sesame Chillum. Det ved I godt, hvad er for noget. Det tænker jeg nok. Godt, venner, så skal vi synge. A, B, C. Er I klar? Vi starter her. Det er godt at være skæv, være skæv. Det er godt at være, bimmerskæv, bimmerskæv. Det er godt at være